Yes, det her er lige recording af en pistolrunde på T-siden Overpass. Det er et mid-crunch, som vi kalder det. Og så er det et A. Det er et A-play, kan man sige. Der er bare en enkelt, der skal købe smoke, flash. Og han gør bare det, at han sammen med en anden, det vil sige de to mand, ham der har utilityen, og en ekstra mand, de løber op, og så sætter de sig bare her og venter. Så har vi tre mand. De tre sidste mand, de løber kon. Og løber ned, og så tonser de bare igennem kon. Selvfølgelig med pistol frem. Tonser de igennem kon. Og hurtigst muligt prøver at finde en duel her. Også hvis de gerne går i toiletter, bare jagte hurtigst muligt. Hvis det er, at dem kon, de er ved at noget op midt, eller det vil bare sige automatisk, så samtidig med, at de er herhen kon omkring, jamen så skal de hernede også begynde at presse op. Selvfølgelig, men man prøver bare at køre hurtigst muligt igennem og komme op af. Ham med utility, han løber ned. Så smoker han stairs. Sådan der. Og så ligger han gerne entry flash. Han kan løbe frem og lave den der, han kan lave den der efterfølgende, hvis der er to, skal laves to entry flash på den. Så ligger de deroppe omkring begge to. Der er smoket af, og man skal selvfølgelig, altså dem der står herovre omkring truckområdet, de vil være helt hvide, men selvfølgelig kan de stå bag sidet og så videre. Ja. Yes, det var det.